Når opvaskevognen er fyldt, så skal den køres over på fysikdepotet. Og ja, den er fyldt, selvom man kan se lidt af vognen stadigvæk. Og det fysikdepotet, det kan findes her ved siden af skeletskabet. Her finder I opvaskemaskinen. For at bruge den, så åbner man lågen, og så tager man de ting, man har, og sætter ind i maskinen. Når man er færdig med det, så skubber man skufferne ind. Og så går man over i skabet under håndvasken og finder sig en opvasketap. Den placeres derefter i den dertil indrettede beholder, og låget lukkes, og man kan lukke opvaskemaskinen. Herefter trykker man på tændknappen og på startknappen, og så kører maskinen. Når maskinen er færdig, så åbner man lågen, og så tager man tingene ud af maskinen og placerer tilbage på vognen. Herefter så tager man vognen, og så går man over til fysiklokalet. Inde i fysiklokalet, så tager man tingene af vognen og placerer dem tilbage på hylderne, hvor de kom fra. Nu er alting rent, og vi kan bruge lokalet.